Jeg hedder Gullaf Mouritsen, og jeg er 21 år. Jeg hedder Nikolaj Blæsbjerg Hansen, og jeg er 20 år. Jeg blev kaldt Gunne på grund af navnet Gullaf. Og jeg blev kaldt Blæs, fordi min bror han blev kaldt Blæsbjerg. Så Blæs, det var tømt, eller? Mig og Blæs, vi skal til Sunny Beach, fordi at, vi skal ned og svunge nogle damer. 14 dage struk, det siger man ikke nej til. Jeg glæder mig mest til at ned og give den gas fest og sådan noget. Jeg elsker fest og gå i byen og kigge på damer selvfølgelig. De står altid først. Jeg scorer helt klart første aften, jeg er dernede. Det er ikke i tvivl om, og det gør Blæs også. Der var på dansk broren inde på den glæde i hvert fald. Og ind i flyet. Det var da være meget sjovt. Ja, for fanden. Det bliver fandme fedt. Ja, for fanden. Ja, til Sunny Beach. Ja, det bliver sgu vildt nok. Ja, vi skal bare ned og give den gas. Ja, vi skal afsted nu her i aften. Ja, jeg glæder mig helt vildt. Vi kan næsten ikke vente, mand. Skal der ned have nogle damer? En pige, hun skal være flot, god røv og god bryst og slank krop. Hun må gerne være blondine og brunette også, okay. Som det første, så skal vi jo altid kondomerne med. Det er jo noget af det vigtigste. Ja. Så nu starter jeg med det igen. Ja. Det vigtigste pakke til Sunny Beach, det er selvfølgelig kondomerne. Kondomerne er en vigtig ting. Og vores parfume selvfølgelig, som vi tiltrækker pigerne. Og, så, men det er jo ikke nødvendigt, når de kommer automatisk, jo. Så, ja. Så er vi klar til Sunny Beach. Ja, men vi har fået trøjerne på, det prikket. Så Tour de Fis. Ja, Tour de Fis, tror jeg. Ja, det er det. Det er ligesom det handler om. Bare på druk i stedet for. Knæk i den gas. Ja, så det bliver sgu cool. Ja. Dem kommer de til at se og sige dernede. Ja, så det bliver nice, det gør. Ja, det er godt. Det er godt, det der, mand. I skal bruge nummer 3. Jeg er videre derude og viser videre. Yes. Jamen selv. Så er vi klar igen, ja. Ja, det bliver sgu godt. Velkommen til. Tak. I går bare ind og sætter. Jo, tak skal du have. Det tager en halv time eller sådan noget. Ja. Så må det være Vi håber, ved hotellet. Ja. Så vil jeg lige at være bagbukser på sig i poolen, så... Ja, for helvede, så lige fatbremsen. Så er vi kørende igen, jo. Det ser ikke dårligt ud, det. Jeg får lige se vandet, man, hvor dejligt det er. Så kom vi sgu ud. Sat. Det er godt. Det kan vi sgu mærke varmen her. Det er sgu godt, det der. Ja, skal vi følge trop, eller hvad? Ja, det må Vi skal nok lige have hellere. vores bagage, den ligger om på. Ja, det ligger om i siden her. Mig og Blæs, vi tager til Sunny Beach, fordi vi har hørt, der er gang i den hernede. Så har vi sat den. Det er sat sådan en. Det er rigtig dejligt. At være hernede. Vi har glædet os mange uger, så... Ja, vi har glædet os lige siden januar, så Det er sgu dejligt, for det er varmen. vi startede i hvert fald med poolen i dag i hvert fald. Ja, pool og en kold bajer, og Ja, så for skal vi lige finde noget mad og spise det. Og så tager vi den derfra. Ja, meget godt, at vi er selvfølgelig, altså vi er helt vilde med pigerne, og den stemning, som vi har hørt, at der skulle være hernede, og vi har også set videoer med det, og så det er derfor, det er frisket os helt vildt meget. Lige en fatbremse. Er det en fabel? Det er på bordet, eller tequila med juice, eller sådan noget? Så var det godt kørende. André, han er min storebror, og han er med os hernede i Sunny Beach, og han skal selvfølgelig være med til at give den gas sammen med os hernede. Skal vi gå ind og få en vej, eller? Ja, skal vi ikke gøre det? Jeg kan kraftigt ikke holde ud at sætte her, hvis jeg ikke Det bliver vi nødt til. Ja, hvordan fanden siger man lige øl på deres sprog? Det prøver vi os frem med. Ja, vi prøver os frem. Tuborg. Ja. Nemlig, ja. 3 af dem. De ser gode ud. Det bliver altså lige nødt til at smage på mig. Skål, gutter. Ja, skål på det. Og skal vi lige hen og klaske en gang? Ja, det lyder bedst. Skål på det. Må jeg være fan. De der godt nok blandt lidt af med vand eller sådan noget, så... Men det kan det drikkes. Nå, vi siger, at vi skal have lidt vand om dagen også, jo. Ja, så er der vand i det her. Skål! Skål! Fynboerne Gunne og Blæs er nu landet på den glade Viking. Jeg går lige en glade Viking, fordi man må danse på baren, og man må give den så meget gas den og sådan noget der. Der er ikke sådan rigtig nogen regler på den måde. Det er fucking Ringeby, de eneste, der står og danser op på den glade Viking. Wow! Vi skal op og
at danse, mand. Hvor fanden er de andre henne, mand? Det er anden, mand. Hvor fanden er de andre henne, mand? Det er anden, mand. De er deroppe på den gade, vi kan nå på danse på bordene, ikke? Hvor fanden er de andre henne, mand? Når mig og Blæsbjerg, vi går i byen sammen, så danser vi rundt på bordene og drikker rigeligt selvfølgelig. Og så skal den ellers bare have noget gas, jo. Vi giver den bare max gas. Vi skal op på den høje bar med det. Ja. Det gør vi. Vi vil selvfølgelig give lidt mere max gas hernede, som vi kan gøre derhjemme, fordi folk de er på hernede. Altså derhjemme, der er folk ikke på lige så meget, som de er hernede. Fordi folk de er ligesom på ferie hernede, så giver den lidt mere gas. Læs! Bitch, lad mig høre dig. Bliv nu færdig, mand. Og så giver vi den bare max gas hele natten. Inde på Viking er Gunnar og Blæs ved at føle sig godt hjemme. Mig og Gunnar, vi går lige at lege lidt abekatter. Så vi står op på baren. Så vi ser sådan en bjælke op i loftet. Så får jeg bare lyst til at svinge mig i den som en gal. Du hænger ud i den der, men jeg hænger bare over. Så Gunnar han hænger sig ud i den. Så hiver jeg mig op i den, og så Hænger han sin ben op, så han hænger med hovedet nedad. Så kommer der en guide, der hiver fat i mig og siger, at det er nok bedst, jeg hopper ned derfra. Jeg var så stiv, mand. Jamen, vi er nu abekatter, så vi kommer fra Fyn af jo, så jeg er nogle gorillaer jo. Jeg ved ikke, hvad guiderne de siger til os, fordi jeg kan slet ikke høre det fra musikken og sådan noget der. Hun hiver fat i os, ikke? Fordi at vi, fordi vi lavede uro. Nej, det er fordi vi var så frække. Fordi vi var så frække, vi hævde fat i hende midt i det hele. Ja. Det kunne hun alligevel ikke klare. Hun går lige i sin trus. Jeg tog fat i hendes sidste mand. Så blev hun sur. Hun er stadig lidt under os. Nej, jeg mener altså hendes barbser. Ja, det er de også. De store. Det er de også. Jeg tror, det er dobbelt i skole. Det er de også. Ja, for helvede. Helt. Det skal jeg ikke igen med. Ja, det kan også stå jo. Du er så sød, så det gør det. Det kan da være meget sjovt at score en guide, men jeg tror, det er lidt fedt at score med noget. Jeg starter som et knald i en nødbrænder. Hvis jeg rammer, jeg ikke falder som forsanger. Langer det samme over disken, som du går